I denne præsentationsvideo af Expense Keeper vil jeg gennemgå opsætningen af en Expense Keeper konto samt de forskellige funktioner. Vi starter med at oprette en lokation. Vi indtaster et lokationsnummer, lokationsnavn, lokationsadresse, et telefonnummer samt den estimerede tid for den givne lokation. Trykker nu på opret. Nu kan vi se, at lokationen er oprettet. Den hedder Toms Butik, og den har lokationsnummer 1. Vi kan nu gå ind på lokationen. Vi kan her se QR-koden, som man kan printe og opsætte på lokationen. Vi kan se den budgetterede tid og informationerne, der er indtastet herom. Det kan altid rettes, det kan slettes, og når en medarbejder har logget ind på lokationen, kan man også se en rapport for den givne lokation. Vi trykker på print QR-kode, da vi skal bruge den senere. Nu opretter vi en medarbejdergruppe. Det er en feature, som man kan vælge, om man vil bruge i sin virksomhed eller ej. Nogle virksomheder er der behov for det, andre er der ikke. Hvis man har forskellige medarbejdergrupper, det kunne være arbejdsledere, det kunne være rengøringsassistenter eller noget helt andet, så kan man tildele dem forskellige opgaver, som de kan vælge at logge ind for at udføre. Vi kalder den her for rengøringsassistenter. Vi opretter de forskellige opgaver. Rengøring af kontor, rengøring af køkken, rengøring af toilet. Man kan også oprette vurderinger, hvis man har lyst til det. Det vil sige, at når medarbejderen logger ud, kan han eller hun vurdere, hvordan arbejdet er gået. Man kan også bruge det til andre funktioner, til at registrere, om der er noget, der mangler eller lignende. Det er igen op til, hvad man ønsker og hvad man har behov for i lige netop sin virksomhed. Her opretter vi godt, middel og dårligt. Vi opretter nu gruppen. Og vi kan se medarbejdergruppen, rengøring assistent, er nu oprettet. Vi kan nu gå ind og oprette en medarbejder. Vi kalder ham for Thomas. Medarbejderens adresse, medarbejderens telefonnummer, medarbejderens brugernavn skal være unikt, og medarbejderens adgangskode. Hvilken medarbejder tilhører gruppen, eller tilhører medarbejderen. Og her kan du vælge de forskellige. Hvis du vælger default, så får han ingen valgmuligheder, når han logger ind. Det vil sige, at han kan logge ind, og han kan logge ud. Vi vælger rengøringsassistent og trykker på opret. Det vil sige, at nu har vi faktisk oprettet en konto, hvor vi kan begynde at have medarbejdere til at logge ind på den ene lokation, vi har oprettet. Nu går vi så over i appen. Vi har nu åbnet Expense Keeper appen, og er nu klar til at indtaste vores medarbejdernummer, som i dette tilfælde er Thomas, og vores adgangskode, som er 1, 2, 3, 4. Og vi trykker herefter på login og scanner vores QR-kode. Den var der. Vi bekræfter. Og får nu medarbejdergrupper valgene op. Vi vælger, at vi er mødt ind for at rengøre køkken. Vi kan nu starte vores arbejde. Vi er nu klar til at logge ud igen. Bekræfter og scanner QR-koden. Vi kan nu vurdere, hvordan arbejdet er gået. Det er gået godt. Vi indtaster en besked om, at gulvet det er vasket, som aftalt med kunden. Vi trykker herefter på send, og er nu logget ud igen. Vi er nu tilbage igen i vores kontrolpanel, og går under se rapport, hvor vi kan se den tid, som vi lige har registreret via appen.
Vi kan se, at vi mødte ind den 24.9.2013 kl. 21.52. Vi er logget ud igen den 25.9.2013 kl. 03.59, hvilket er et tidsforbrug på 6 timer og 7 minutter. Vi har estimeret tiden på lokationen til 6 timer, hvilket vil sige, at vi har overskredet tiden med 7 minutter. Det ønsker vi at ret, så det stemmer overens med den estimerede tid. Derfor trykker vi på ret. Her kan vi både rette i dato, vi kan rette i tid. Her ønsker vi at rette tiden ned med 7 minutter. Og det vil sige, at den skal ned på 3.52. Og vi trykker på redigere. Nu er tiden ændret til 6 timer. Og i søgefeltet her har vi mulighed for, at den rapporter for en given periode. Vi kan vælge for en given medarbejder, eller for en bestemt lokation. Vi kan nu vælge, om vi vil godkende, eller vi vil afslå, eller vi vil slette denne registrerede tid. Vi vælger at trykke på acceptere. Vi ønsker nu at danne en rapport med vores ene registrering her. Vi vælger, at vi vil se fra den 24. til den 26. i filteret, og vi trykker på filter, og trykker herefter på Excel-rapport, og den var klar her. Og vi kan nu se vores registrerede tid på et tidsforbrug på de forskellige lokationer, som vil komme herned af. Besked efter endt arbejde, budgetteret tid, vurdering osv. Det vil sige, at det er meget nemt at overføre disse tal til eksempelvis et regnskabssystem eller til lønsystem. Vi kan også vælge at generere den i PDF-rapport. Det var så en lille præsentation af Expense Keeper-systemet. Det er muligt at tilpasse systemet helt efter jeres ønsker og behov. Kontakt os allerede i dag for en helt uforpligtende snak, og lad os finde ud af, hvad vi kan gøre for jer.